Nu skal jeg spille den sang, som det hele det ligesom handler om. Og det er om bokseren Torben Keller. Woo! Så. Der er et bid i mit del røde bokserblå. Og sekunder til jeg går i ringen. Jeg tripper en træskridt frem på min højre fod. Det er en fejl, at hjertet fik det til. Jeg tænker venstre hook og jabber uppercut på hage. Jeg har mit mangaluk, så en kan bare komme. Jeg giver mit knockout, hvis jeg kan. Og de der selfies, det er ikke alle sammen, der er sådan lige pænt, tværtimod. Og derfor så synes jeg personligt, at man skulle kalde det Instagram. TDC, 4G, hele landet, Danmarks bedste netværk. Og den næste reklame, Telenor, 4G, hele landet, Danmarks bedste netværk. Altså, hvor mange netværk er der lige, som er de bedste? Mod rivalen over det male. Hashtag. Fun times. Jeg skal forsvare mit navn. Ringen brænder. Før pris 200, nu 219. Er hvad? Der kalder mig for Keller. The Keller. Men jeg bokser. Hashtag. Fun times with Kim. The Keller. Og korthuset kokser. Jeg er en stille og rolig mand. Fun times with Kim on the beach. Alle vores restpladser, det er lort. Alle sammen. Det er skide til at have restpladser i Danmark. Fordi de er alle sammen grimme, fordi der er ingen, der plejer. Ingen. Fun times with Kim on Instagram. Carsten P, sidder du der i dit sæde? Carsten P tager mig ud i sin skralde slæde. Carsten P og Lise T, det er hans kæreste. Giv mig noget at æde. Carsten P. og Lise T. Tak for det. Lidt mellem vægter. Jeg er en skærbæk rod med både hænder og hoved. Jeg slår kongerne ud med min knægt. Jeg startede ud. Så hører man sådan, døren den kommer sådan lige så stille op, mens den sådan knirker. Og så kommer der sådan en lille gnom ind med sådan en traktor. Jeg har en traktor. Og så bare der. Ja, den er fin. Jab, up og cut nok out. I kan gå ind i butikken og købe noget, så kan I tage en kop gratis kakao. Eller? Hvis vi køber noget, så er den sgu da ikke gratis. Så bliver jeg sur. Jeg træner hårdt til, når det gælder. Og korthuset. At the beach. With Instagram. Jeg er en stille mand. Pas på, hvad jeg giver elektrisk støtte.